Velkommen til Sønderborg. Jeg vil nu vise jer vores flotterplan her en septemberaften. Som I kan se, så er Sofus flot i gang. Vores plan kunne godt trænge til en lille smule vand, som I kan se her på det her stykke. Det har ikke givet vand i mange dage nu her. Jeg bevæger mig nu ned mod den nederste del af vores have, så I lige kan se den flotte plan. Og her kommer vores overgangsstykke til den anden græsbane, vi har om bagved. Den her plan får ikke nær så meget sol som den anden plan, så derfor ser den lidt grønnere ud. Jeg går tilbage igen. Om 14 dage vil jeg lægge en video op, hvor jeg evaluerer vores Automover 420, efter vi har haft den en hel sæson. Så se med om 14 dage. Tak for Sønderborg. Moin.